Jeg påstår, at 9 ud af 10 e-commerce brands ikke får nok ud af deres online markedsføring, og nogle skovler lige frem pengene ud af vinduet. De 4 problemer, jeg typisk ser, det er 1. Manglende strategi, det vil sige, at man har ikke gjort sig nogle tanker på forhånd. Man gør bare det samme som alle andre, og der er ikke noget, der gør, at man skiller sig ud, og der gør, at man gør sig fortjent til et salg. Nummer 2, det er manglende konverteringsoptimering, det vil sige, at den webshop, man har bygget, den er okay, men den er altså ikke særlig god til at konvertere besøgende til kunder. Det tredje problem, jeg tit ser, det er manglende sporing eller dårlig sporing, og det fører til, at man fodrer Metas og Googles algoritmer med skrald, sådan at de 2 annonceplatformene slet ikke ved, hvem de skal vise annoncerne til, hvem din målgruppe er. Og det fjerde problem, jeg tit ser, det er, at folk de producerer indhold, der er så kedeligt, at det bare drukner i mængden af dårligt indhold. Prøv at høre, det her det er 2025, og i 2025 der er det altså ikke længere nok at lave okay indhold. Det er ikke længere nok at have en okay webshop, fordi det kan alle efterhånden. Hvis du gerne vil sælge mere, så er du nødt til at give det en skalle. Så er du nødt til at gøre det, der er svært, det som de andre ikke gør. Hvis du godt kunne tænke dig at få mine øjne på, hvad du måske kan gøre bedre, hvordan man kan optimere din webshop, hvordan man kan optimere din markedsføring, sådan at du tjener flere penge fremover, så kan du bare klikke på linket nedenfor og bestille en gratis gennemgang af din webshop og din markedsføring.